Hej og velkommen til urinvejskirurgisk sengeafsnit på Rigshospitalet. Du befinder dig lige nu i opgang 2 på 11. etage på et af de to sengeafsnit 2113 eller 2114. Du har fået tildelt en elevationsseng, som kan justeres ved hjælp af en fjernbetjening, som hænger på sengen. Den kan du justere, som du ønsker, og få til at passe til dine præferencer. Hvis du har behov for toiletbesøg, findes der toiletter på stuen, du kan benytte dig af. Dette er dine pårørende også velkommen til at gøre brug af. Hvis du ønsker et bad, er der 2 store baderum tilgængelige på afdelingens gang. Du kan på afdelingen få tilbudt hygiejneprodukter. Dette indbefatter tandbørste med tandpasta, læbepomade, deodorant, vådservietter, sæbe, håndklæder og hospitalstøj. Der vil blive serveret måltider på disse tidspunkter i kantinen. Morgenmad fra 8 til 8.45, frokost fra 12 til 12.45 og aftensmad fra 18 til 18.30. Hvis du er sulten ud over disse tidspunkter, er der altid yoghurt og kolde drikkevarer i køleskabet, du kan få. Dig og dine pårørende er også altid velkomne til at tage en kop kaffe i kantinen. Husk god håndhygiejne før og efter et kantinebesøg. På den måde undgår vi smitterisiko. Husk, at der også kan være restriktioner for dig, der faster. Spørg derfor sygeplejersken til råds. Hvis du har spørgsmål, store som små, kan du altid hive i den røde snor, der er placeret bag på sengen. Der er også en rød snor placeret på toilettet. Den røde snor er ikke til nødopkald, og du skal derfor ikke være bange for at hive i den, selvom dit spørgsmål ikke er akut. Du skal være opmærksom på, at der er personaleskift på disse tidspunkter kl. 7.30, kl. 15.30 og kl. 23.30. Der kan derfor opstå travlhed og længere ventetid på klokker på disse tidspunkter. Det er nemlig her, personalet overleverer informationer til det personale, der møder ind. Man er selvfølgelig altid velkommen til at ringe, hvis der opstår en akut situation. Du er også meget velkommen til at gå en tur på stuen, gangen eller en tur til kantinen, der findes midt på afdelingen. Hvis du skal ud fra afdelingen, skal du huske at fortælle en sygeplejerske dette. Der kan dog være nogle restriktioner for dig, der lige er blevet opereret, så spørg derfor en sygeplejerske til råds. Der er fri besøgstider. Du bedes dog at tage hensyn til andre patienter og arbejdsgangen her på hospitalet. Alle personaler de går rundt med et ID-kort. Her kan du se, hvilke professioner de hver især har på farven af kortet. Sygeplejersker og sosu har rødt kort, læger har blåt kort, og fysioterapeut og ergoterapeut har grønt kort. Til sidst er du selvfølgelig altid velkommen til at spørge en sygeplejerske, hvis du har yderligere spørgsmål, for vi vil meget gerne hjælpe.